var rigtig fint. Tak for det, Frederik. Tak for det. Tak. Rulle, Frederik. Du skal rulle den. Nu laver jeg en mere. Nu tager den der vand. Lige kom ud på græsset. Kom her, så får du den lige sådan her. Der er mange. Du er godt nok stærk, Frederik. Det var rigtig godt. Wow. Der må gerne komme op. Det må du gerne, ja. Vi går op i dig. Ja, så helt hen til. Ja, Vi går op i dig. super flot. Så kan den op. Det var godt. Nu er ikke mere, mig. Nu er ikke mere. Nej, er du færdig nu?